Har du været jobsøgende et stykke tid? Eller er du nyudlært og har svært ved at finde det rette job? HR Industries tilbyder effektiv rekruttering af vikarer og faste stillinger inden for industrien. Peter har mange års erfaring på arbejdsmarkedet, men drømmer om at prøve noget nyt. En af Peters venner anbefaler HR Industries, der før har hjulpet ham med at finde det rette job. God idé, tænker Peter. Han kontakter en konsulent fra HR Industries og aftaler et møde med dem. HR Industries inviterer Peter ind til en personlig samtale, hvor de snakker om Peters ønsker og mål for hans fremtidige arbejde. Efter samtalen går der ikke mange dage, før HR Industries finder en arbejdsplads lige efter Peters ønsker. Peter bliver tilknyttet firmaet som vikar, og han synes, det går rigtig godt på det nye arbejde. Heldigvis er han ikke den eneste, der synes det, så der går ikke længe, før chefen prikker ham på skulderen og tilbyder Peter fastansættelse i firmaet. Uanset din alder og erfaring, hjælper HR Industries dig på vej til et match med den helt rigtige arbejdsplads. Ring og få en uforpligtende samtale med en af HR Industries konsulenter på 86 42 35 40. Vi glæder os til at hjælpe dig med at finde dit drømmejob.